Vores første bygning hører under modernismen, og modernismen begyndte i Danmark i 1930'erne, og perioden kalder man også for funktionalismen. Det var en stilart, hvor arkitekturen skulle frigøres fra fortidens stilart og fordomme. Arkitekturen skulle afspejle det moderne samfund og den industrielle stil tidsalder. Og vi har også satsbygningen, som man kan se på billedet, og det blev opført i 1955 til 1960. Som vi kan se på, den er meget enkelt udformet. Det er en firkant, det er rene former, meget lige linjer, der er ikke så meget, der går ind og bryder. Hvad hedder det? Der er ikke så meget, der bryder facaden. Ja, meget få dekorationer og udsmykninger, så glasset det er meget typisk for modernismen. Meget industrielt, så man kan se, hvad der foregår, folk der sidder og arbejder inde i. Så har vi også kigget på Børsen, som blev opført i 1620'erne. Og stilarten, der præger den her bygning, det er renæssancestil, mere præcist nederlandsk renæssancestil, som var en stilart, der opstod i Holland i anden halvdel af 1500-tallet, og som blev brugt frem til midten af 1600-tallet. Og den nåede så også Danmark. Karakteristisk ved den her stilart, det er, at man brugte ofte kobbertage, som det ses her, og spir, og generelt utrolig meget udsmykning og meget dekorative bygninger. I det her tilfælde er der også sandstens ornamenter og små statuer, og røde mursten, som gav farve, og svungne gavle. Så ja, utrolig meget udsmykning, meget karakteristisk stilart, hvor man kan sige, at den her bygning, den er meget repræsentativ for den nederlandske renæssancestil. Den næste bygning, det er Thorvaldsens Museum, og den er klassicistisk, og klassicismen, det var en kunstnerisk stilperiode, der i Europa var i perioden fra 1760 til 1840, og i Danmark var den i perioden fra 1754 til 1856. Under klassicismen, der blev det gamle Grækenland og Romerriget moderne igen, og man kan sige, at kontrasten til klassicismen er romantikken, hvor at klassicismen det stræber sig for det meste efter at være formel og inden for faste rammer, hvorimod romantikken dyrker det fantastiske og det mystiske. Thorvaldsens Museum er senklassicisme. Der er mange antikke idealer i det, og søjler og buer, som vi ser på billederne. Den er meget enkel og har mange rene former og lige linjer. Der er symmetri i hele bygningen og er meget harmonisk opbygget. Man ser mange geometriske former, som kvadrater, trekanter og cirkler. Og der kom en ny viden om antikken op, hvor der havde været farver før, og det tager man så til sig, som det så ses på bygningen. Og så har vi Københavns Rådhus, som er opført fra 1892 til 1905. Det er inspireret af historicismen, eller i en undergenre derindenfor, som er nationalromantikken. Nationalromantikken, den er inspireret fra udlandet, eller ikke kun inspireret fra udlandet, men også fra de gamle nordiske bygninger. Så for eksempel kirker, som er bygget i sten og træ, og så er den jo selvfølgelig udsmykket som de gamle nordiske bygninger var. Så vi kopierede for eksempel, eller det blev for eksempel kopieret fra vikingetiden og meget fra den romanske periode i middelalderen. Og man brugte nationalromantikken for ligesom at give bygningerne et nationalt udtryk, altså give dem et udtryk af Norden. Og nationalromantikken den prægede især bygningerne, som er opført fra 1850 til 1920. Og så har vi, at et af hovedværkerne i nationalromantikken, det er så Københavns Rådhus, som er bygget af Martin Nyrop. Han havde hentet sin inspiration fra de gamle nordiske bygninger, men han var også inspireret af det norditalienske bygninger. For eksempel af Københavns Rådhusets tårn. Det er inspireret af et
rådhus i Italien, i den italienske by Siena. Og ja. Så har vi også kigget på Christiansborg Slotskirke, som blev indviet i 1826. Og det er en genopbygning af den oprindelige kirke, som blev brændt ned i slutningen af 1700-tallet. Og det er meget tydeligt at se, at den her kirke, den tilhører klassicismen, som netop strakte sig fra midten af 1700-tallet til midten af 1800-tallet. Og grunden til, at man meget nemt kan se, at det er et klassicistisk bygningsværk, det er jo selvfølgelig det her antikke formsprog, som den er bygget over, eller ja, alle de antikke træk bygningen indeholder. Og blandt dem kan vi blandt andet nævne den glatte, pudsede facade, og så selvfølgelig en udpræget brug af marmor, som var et meget typisk materiale i antikken. Og så selvfølgelig facaden her, der deler rigtig mange lighedstræk med et antikt tempel, især et Prostylos tempel, der netop var et tempel med en front, der bestod af en søjlerække her, en peristase, og så sådan en trekantet gavl, som vi også ser her. Og søjlerne, der er blevet brugt, det er joniske søjler. De har ikke nogen kanaleringer, men de har den klassiske basis, og så selvfølgelig det, der især kendetegner den joniske søjle, kapitalen, som har de her særprægede volutter. Alt sammen ting, der gør, at det er meget nemt at se, at det her det er et klassicistisk bygningsværk. Så har vi også kigget på Harsdorffs hus, som er endnu et klassicistisk værk, og det blev opført i 1779-1780 af arkitekten Caspar Frederik Harsdorff. Og vi kan igen genkende mange af de antikke eller klassicistiske træk. Blandt andet det her fremskudte midterparti, der igen deler træk med de antikke templer. Her består det af en række pilastre, sådan nogle flade søjler, og de er også joniske, i det vi kan genkende volutterne heroppe, i det der skal forestille kapitalen. Og øverst der har vi igen endnu en trekantgavl, hvor i der er et relief af den romerske gudinde Aurora. Og ude i siderne her, der har vi over første salens vinduer nogle fremskudte buepartier, som er med til at skabe en form for hierarki mellem de forskellige etager, hvilket også er meget kendetegnende for klassicismen. Og selvfølgelig igen den hvide, glatte, pudsede facade er selvfølgelig også meget karakteristisk. Så igen mange træk, der gør det let at genkende det her den klassicistiske stil i bygningsværket. Så har vi også kigget på Vor Frue Kirke, som er endnu et klassicistisk værk. Og kirken blev genopbygget og blev færdiggjort i 1829. Og desuden så gennemgik kirken en restaurering i slutningen af 1970'erne, hvor den kom tilbage til sin oprindelige form, sådan som den havde set ud, før genopbygningen fra 1811 til 1829. Og igen, så har vi noget, der kunne minde om en tempelfront på sådan et Prostylos tempel, en søjle med en søjlerække, peristase, foran pronaos, som er det der forrum, der normalt er i Prostylos templer. Og den her gang, der er det den doriske søjleorden, som vi ser eksempel på her. Vi kan starte med at se på nogle af de kendetegn, der er den doriske søjleorden. Vi har crepidoma og stylobaten her, som søjlen er placeret på. Så kan vi se, at søjleskaftet det har kanaleringer med spidse afslutninger, der gør, at søjlerne kommer til at fremstå slankere. Men vi kan også se den svulmen, entasis, som søjlerne har på midten. Og desuden så heroppe, så har den også en meget flad ekinus, som gør, at søjlerne virker mere tunge i det, og ikke så lette som de joniske søjler. Så har vi arkitraven her, og abacus, og så har vi triglyf med tobefriser, og motuli, sømplader,
Og så har vi heroppe, tempel, eller den trekantede gavl, hvor i der er relieffer af Jesus og andre figurer fra kristendommen. Så igen, rigtig mange kendetegn fra antikken, og i det her tilfælde mere specifikt den doriske søjleorden. Så har vi også kigget på paladsbygningen, som egentlig er en gammel bygning, men som blev renoveret i slutningen af 70'erne, og igen malet i de her farver her i slutningen af 80'erne. Og bygningen den tilhører postmodernismen, som var en arkitektonisk stilart, som ligesom opstod som en modreaktion på modernismen, der havde fokus på enkelhed, rene linjer og funktionalitet. Og så opstod den her stilart ligesom som en direkte modsætning, i det den så bort fra funktionalitet og i stedet fokuserede på fantasi. Man begyndte at eksperimentere med farver, og man fik mulighed for at blande forskellige stilarter, hvilket også kommer til udtryk i den her bygning. Vi kan blandt andet genkende nogle antikke træk i de her mange buer, derover nogle af vinduerne, buede indgange, og så noget, der kunne minde om søjler hele vejen hen her. En form for pilastre. Så et virvar af forskellige stilarter og udtryk, hvilket gør den her bygning særligt kendetegnende for perioden. Så har vi også kigget på Glyptotekets festsal, som er udpræget klassicisme, masser af marmor, søjler. Og noget, der måske i sin opbygning kunne minde en lille bitte smule om et antikt antetempel med en fuldt omløbende søjlerække. Og så alligevel ikke, for her der ligner det jo, at det er en facade til et prostylers tempel med peristase foran pronaos, det forrum, der vil være herinde. Og det er meget symmetrisk opbygget, hele rummet. Jeg kan ikke huske det præcise antal, men jeg er ret sikker på, at der var, hvis vi ikke tæller hjørnesøjlerne med, så her på den langsiden, der er der 8 joniske søjler, og her i hver ende er der 4. Så det vil sige, forholdet er 4 til 8, hvilket er symmetrisk og bare er meget typisk antik arkitektur. Vi kan se det i de joniske søjler på grund af deres basis og deres skaft, som har kanaleringer med flade afslutninger, hvilket vi selvfølgelig ikke så godt kan se på det her billede. Og så har vi igen kapitalen med volutter og en echinus, der ikke er så flad som ved den doriske søjle, hvilket giver en mere opløftende effekt, der sammen med den mindre entasis får søjlen til at virke lettere og højere og mere elegant.